Lige meget hvor man bor, så går ens børn sgu da i byen om aftenen, gør det ikke? انت يما ليش بتضلك داير لي هيك زي الزعران؟ كيف؟ Så tag jer sammen. Lad være med at rende rundt og spille smart. Fuck, det fucking stikker, mand. Hvad er det, du råber ind i? Der er kommet et signalement af dem. Der står, de leder efter 2 udlæg. Hvorfor kigger du sådan på mig? Jeg ikke finder. De ved ikke, om der har været en periode, hvor der ikke er kommet ild til hjernen. Vold har konsekvenser, min ven. Du har begået vold. Du er færdig. ولا يما اللي ما بيسوي شيء الشرطة بتدور عليه. Hvad sker der med ham? Hvem fanden gider også bo her, mor? Hvad? Der er jo fandme så sort, man kan ikke se sit eget røvhul efterhånden. Du skal ikke komme her og lave problemer for os. Du skrider af dig, mand. Hvad sjovt. Jeg tror bare, jeg overtager. I er jo nødt til at flytte, søs. Er det min skyld, at Per ligger på hospitalet? Er det det, du siger? Du har 2 børn at tænke på. Du forstår det bare ikke, gør du? Og hvad er det, jeg ikke Du forstår? forstår ikke, hvad der sker dernede, vel? Hvor skal du hen? Jeg skal lidt ud. Vil du ikke nok lade være?